Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag... skal jeg hjem til min bedste ven. Ben. Så vi skal afsted. Jeg har pakket, og hvad nu det hedder, så er vi klar. Glæder mig. Men først og fremmest, ikke? Og jeg tager også brillerne med. Jeg er ikke bag. Jeg kan på. Hey. Hey. Jeg var spændt. Længe siden. Længe siden. Oh my god. Det her bliver episk spændt. Ja. Jeg skal hjem i morgen. Det her det er kun en engangstur. Vi er voksne mennesker. Ja. Smid du lige den joint væk? Ja. Ah, hvor helvede fuck. Ja, det er nu. Skal vi dele den? Den halv, og så har vi den her til en smoke talk. Så filmer vi bare. Ja. Det siger bare, når du er klar. Ja. Det er længe siden, Ben. Ja. Hey. Mini G er stor og stor. Mini G er stor, Ben er her. Yeah. Ja, vi er endelig samlet. For, for en overnatning. Jeg tror du, vi kommer til at sove? Tror jeg. Ja, sover du nu? Ja. Er du ikke oppe hele natten nu? Nej. Hvornår plejer du at stå op nu? Det er ikke. 8, tror jeg. 8? Ja. Same. Nej. Vi er ikke blevet natmennesker længere. Nej. Vi er blevet voksne. Det er det, vi har oplevet, mens vi har været væk fra hinanden. Ja. Vi er begge blevet voksne. Nu skal vi se, at vi kender hinanden. Jeg er blevet cool. Hey, så er vi her. Bedste livestream. Ja, men vi har afsløret dig. Du er en Twitch-streamer. Du er en pige-pitch-streamer fra Thailand. Yes. Jeg må miste, at jeg har sagt din hemmelighed. Så jeg siger bare ikke, hvad det hedder, ikke? Jeg er lærer, der siger det på thailandsk. Og så siger det alle de fans. Shit.